Tak, jeg hedder Jørgen Bølius, og jeg har fået lov til at holde et lille foredrag. Og det er endda et foredrag om mig selv. Du vil gerne sige noget? Ja, tak. Tidligere på året den 25. januar var Jørgen Demylius i Bov for at holde et foredrag omkring hans kulturelle liv i fjernsyn og radio. Åbenrå Lokal-TV mødte ham før foredraget begyndte til en kort samtale om emnet. Men det står i hvert fald ikke skrevet i stjernerne, at jeg skulle være noget som helst ved musikken. Det var sådan, at mit hjem var et borgerligt hjem, og jeg vil ikke sige, at der var, at man så ikke havde musik i borgerlige hjem, for det har man jo, og det havde vi også. Men det var ikke noget sådan arbejdsmæssigt med musik. Min far var ingeniør, civilingeniør. Jørgen, du startede med at lave radioprogram Top 20. Hvordan var det egentlig, det startede? Jeg går ud fra, at du skal have den korte udgave af det. Det får du her, fordi nu skal jeg ind og holde foredrag her. Jan, det er den anledning, jeg står her. Og der får de sådan en lidt længere udgave. Men den startede med, at der kom den første musikkanal i Danmark. Og det havde vi jo aldrig haft, bortset fra, at vi havde i vores privilegerede verden i København, havde vi haft noget, der hed Radio Mercur. Og jeg andre havde haft tysk radio, og der kunne man høre popmusik. Men det kunne man ikke i Danmarks statsradio. Men så kom den i 63, og så sagde de bare så mange forkerte ting. Og det var min allerstørste hobby med den nye rockmusik, der var kommet frem. Så blev jeg voldsomt forarvet over det, og så skrev jeg et brev. Godt gammeldags brev med frimærker og det hele, og konvolut og sendte ind til DR, som hed Danmarks Radio dengang. De hed ikke Statsradiofonien, det blev afskaffet i 59. Danmarks Radio. Og så fik jeg faktisk et svar tilbage, for de vidste også selv, der var noget galt. Og de bad mig om at komme ind og uddybe, hvad den nærmere kritik gik ud på. Og det gjorde jeg så, jeg troede så bare, at jeg skulle ind og sidde og snakke ved et skrivebord. Men jeg skulle i en direkte udsendelse, og så fik de jo lavet den udsendelse. De havde så mange udsendelser at lave, og de var alt for få medarbejdere, og de var alt for gamle til den nye rockmusik. For det var noget helt nyt dengang, skal man huske. At det var lige kommet, ligesom. Og det gjorde jeg, og jeg kritiserede dem temmelig kraftigt i den udsendelse. Og havde også et forslag om at lave en hitliste, fordi det er jo en given ting. Det er jo de 20 mest solgte, så kunne de jo for pokker ikke spille de forkerte melodier. Og det var det, de gjorde. Og de udtalte navnene forkert, og det var helt galt. Kom der en programchef løvende ned efter det her program og sagde, Jørgen, kan du ikke lave sådan en hitliste til os? Det var om tirsdagen. Næste tirsdag, vi var i januar 63. Jeg blev jo sådan helt... Jeg havde bare troet, jeg skulle hjem og lave lektier. Jeg gik i 2.G. Tænkte jeg, det kunne jeg jo godt. Jeg vidste godt, hvordan man lavede sådan en. Jeg havde læst det i musiktidsskrifter. Og derfra startede det faktisk. Så kom jeg ind, og det blev en... der var mange små, sjove ting, der skete i de der første udsendelser. Men det blev faktisk sådan en dundrende succes. Og det endte med, at jeg sad med et program, der havde over 1 million lyttere, og alle de andre, de havde 300-400.000. Det var selvfølgelig også mange, meget, meget pænt, ikke? Men det var sådan, det endte. Og så begyndte jeg langsomt at lave andre programmer også. Og ja, jeg fik min studentereksamen. Den var ikke noget at prale af, men, men det var sådan, det startede. Og så fik jeg en journalistuddannelse bagefter, og samtidig med, at jeg fortsatte med at lave popprogrammer. Og så har jeg kørt derfra. Ja, fordi jeg har et lille spørgsmål, der hedder, du er matematisk student i 64. Ja. Hvorfor fortsatte du ikke? Af matematikkens vej? Ja. Fordi det var en fejl. Jeg var fra den gammeldags skole, hvor man står i det, der hedder 4. mellem. Det svarer til 9. klasse i dag. Og jeg vidste ikke hverken ud eller ind. Og det er min far, der var civilingeniør og meget matematisk anlagt, hvilket jeg ikke var. Han sagde, jamen ser man statistisk på det, så er det jo nok matematiklinjen. Der var jo ikke så mange linjer, som der er i dag. Der kan du vælge mellem, jeg ved ikke hvad, i gymnasiet. Hvilket er godt og dejligt, men dengang var der 3 linjer. Matematik, nysproglig, gammelsproglig. Hvad førte til mest i det senere liv? Det gjorde statistisk matematik. Så det fik jeg, og det er der fortrudt mange gange. Det var frygteligt. Fysik og matematik, det er ikke min stærk side, det er det heller ikke i dag. Du har arbejdet med journalistik i radio, og du har været udsendt til USA, Japan, Frankrig og Luxembourg. Hvordan har du haft nogle dejlige oplevelser der? Ja, men jeg har da haft utrolig mange oplevelser. Bare det at sidde nede på mit... Altså, da jeg var dreng, der var det så Radio Mercur, som vi kunne høre i der, hvor jeg boede i København. Og så var det Radio Luxembourg, for jeg kunne ikke høre tysk radio. Men Radio Luxembourg kunne jeg høre, den havde en kraftig sender. Og så da jeg senere i 74, tror jeg det var, eller 73, fik lejlighed til
at komme til Radio Luxembourg og sidde. Jeg var direkte igennem, og jeg sad og legede DJ sammen med mine egne forbilleder dernede, The Royal Ruler og alle de her DJ's. Det var stort for mig. Men det var nu bare en studietur. USA, jeg har også lavet udsendelser derovre, men jeg har faktisk boet et helt år derude, derovre i Californien. Og der skal vi meget længere op i tiden, der skal vi helt op til 1990. Men det var en stor oplevelse for mig at sådan prøve at bo der og arbejde der og interviewe Kevin Costner og Arnold Schwarzenegger og alle de her giganter. Altså det synes jeg var wow. I 1977 der blev du ansat i DR TV-afdelingen. Ja, ja. Var det ikke lidt af spring at gå ind i jo, TV? Jo, det var det. Men det handlede om, at det var egentlig heller ikke noget, jeg havde egentlig tænkt, jeg ville. Så mange ting er sket som lidt, uden at jeg egentlig havde ambitioner i den retning. Men der skete det, at Niels Jørgen Kaiser, som var en programchef i radioen, han var kommet til tv, og han kunne ikke lide Melodi Grand Prix, så han fik det afskaffet. Egentlig var Melodi Grand Prix og hele den genre der, det var slet ikke det, jeg var kommet ind i radioen efter. Det var rock'n'roll-musikken, men jeg lavede jo også de her hitlister, og der var masser af god slagermusik, og jeg kom til at holde af det og respektere alt det her. Og så skete der det i 77, og der forlod han DR. Og nu havde han holdt Melodi Grand Prix ude i lang tid. Så kom der en ny chef i TV. Men medarbejderne i TV var opdraget på den måde, at de kunne bryde sig heller ikke om Melodi Grand Prix, for de havde sådan lidt Jørgen Kaisers ånd. Og så han kunne ligesom ikke rigtig få styret. Han ville gerne genindføre det, men han kunne ikke rigtig få styret sine medarbejdere ind. Så vidste han, at hvis han havde været souschef for mig i radioen, så han kendte mig. Jeg kendte også ham. Så han ringede og sagde, og dengang var det inden for, det er lidt underligt, sådan betonagtigt, men dengang var det inden for samme koncern, så skulle man søge stillinger. Det er i dag, der bliver folk jo rykket om, og man skal kunne begge medier og sådan noget. Men det skulle man ikke dengang. Han bad mig om at søge stillingen, og tænkte, jeg vil gerne være DJ. Og jeg spurgte ham, hvis jeg nu får den, kan jeg så ikke bare lave ét radioprogram? Kan jeg tydeligt huske, nej, det kan du ikke. Du er nødt til at lave kun TV i et stykke tid. Så søgte jeg den sådan på, at det var jo pro forma, fordi jeg fik den jo. Fordi det ville jeg gerne have. Og så sagde han, din første og største opgave, det bliver at genindføre Melodi Grand Prix. Værsgo. Okay. Og så var det, brugte jeg faktisk halvandet år til at lære at lave TV, at gå på kurser, og jeg lærte også at producere TV, og at sidde bag ved kameraet, og ja. Altså selve 77, det var et læreår. Og så i 78, så var det, jeg genindførte Dansk Melodi Grand Prix. Og det blev rigtig stort slået op. Og der startede det hele, og så har jeg lavet masser af tv-programmer, popquizzer og rockquizzer og Eldorado og Stardust og Hitlisten og hvad pokker i løbet af en 20-års periode. Og så begyndte jeg at lave lidt mere radio igen. Men så skulle man jo være multimedie anlagt i nyere tid. Så nu er det sådan, at man skal helst kunne både lave radio og tv. Det kan jeg. Ja, for i 89, der kom Mølle på hylden. Ja, der lavede jeg Mølles hylde. Det var faktisk i min tv-tid. Der lavede jeg lidt radio. Og det var så, der var jeg sådan nærmest gæst tilbage i radioen. Og det, ja, Mølles hylde, det var egentlig en meget god titel. Og jeg ved, at der tænkte på at genindføre den på et eller andet tidspunkt. Men men der lavede jeg ellers en udsendelse på tv, der hed Hitlisten faktisk. Det var sådan en slags afstemningsliste, hvor vi spillede videoer og sådan noget. Og så året efter igen, der kom jeg faktisk til Californien et år og boede der. Og der interviewede jeg mest skuespillere i virkeligheden. Ej, jeg lavede et par enkelte rockinterviews også, men mest skuespillere. Du var bare over for at studere film. Kan man ikke sige, jeg gik godt nok på universitetet for at tage noget, man i amerikanerne kalder en mid-career uddannelse. Det er ikke noget, vi rigtig har så meget, men store firmaer, der har medarbejdere, der er nået til midten af deres arbejdsliv, dem giver de meget ofte en etårs ligesom opdateringsuddannelse. Nu går du der, og så binder de sig så til måske at være i samme firma i 5 år. Ja. Og sådan et meldte jeg mig til i film og showbusiness på UCLA. Mm. Du har skrevet biografier om Cliff Richard, Elvis Presley og Jodelbæver. Hvad er det? Ja, men det var sådan en opgave. Der var nogen, der bad mig om at skrive en om Jodelbæver, og så skulle jeg over til, faktisk mærkeligt nok, til Hawaii. Han var over og indspillede
en Hawaii CD. Og så bad Danmarks Radio mig om at lave et tv-program om det her mærkelige fænomen, der er jodlepiger på Hawaii. Og så mens jeg var der, så tænkte jeg, at jeg kan lige så godt interviewe ham til en hel bog, for der var det sådan en firma, der bad mig om at lave en hel bog. Så det var sådan lidt derfor, jeg gjorde det. Nu var jeg sammen med ham, og vi var der i 10 dage. Jeg tror ikke, jeg lavede noget hæftigt i alle 10 dage. Så det, der fik jeg tid til at lave materiale til en bog. Så optog jeg hele hans liv, og så skrev jeg det ned, og tog det selv. Du er jo også far til Hit med sangen og Eldorado. Ja, Hit med sangen, der sad jeg inde i Armin Jensen, kan man sige. Han var måske ikke helt så velfunderet i musik. Han var humorist og er humorist og stand-up-komiker og sådan noget. Men så skulle de jo have en, der kunne skrive spørgsmålene og sidde og roe til ham, hvad han skulle svare og sådan noget. Så ja, i 5 år lavede jeg faktisk Hit med sangen for DR. Og det er en af de få gange, hvor jeg sad bag ved kameraet hele tiden. Jeg sad oppe bagved med hovedtelefoner på og en lige linje til ham. Og sådan fjerndirigerede lidt, hvad han gjorde og hvad han sagde. Meget, meget mærkeligt. I virkeligheden synes jeg nogle gange, det var lidt åndssvagt, at jeg ikke bare selv stod derinde. Men der var et eller andet med hans statur, de ville gerne have en... Sådan var det, hvis de sværede, der var det en mand med en stor volumen. Og ja, det er du jo ikke. Nej, det har jeg ikke rigtigt. Jeg ved ikke rigtigt, hvorfor. Men sådan var det. Jørgen, i 2010, ja. Der var der en kedelig ting. Ja, der var en lidt kedelig ting, at der blev kaldt i pressen, min stebror blev myrdet i Panama. Det er jo en privat ting, men det er jo ikke helt min stebror, men det var min, efter min mor døde i 1994, så mødte min far en anden dame, i øvrigt via mig. I øvrigt via den stebror, som blev kaldt, som jeg havde mødt på Hawaii. Nu er vi virkelig ude i tilfældighedernes spil. Han var dansk, og han kom så til Danmark nogle gange, og via mig og ham, så mødte min far faktisk hans mor. Og de blev kærester i en meget sen alder. Var kærester, altså indtil min far døde som 86-årig. Og så skete der desværre det. Han boede på en husbåd i Panama, og han var udsat for et rovmord. Der kom sådan en bande sejlende og borede hans skib. Det var ren og skær rovmord. Altså, de ville bare have fat i kreditkort og kontanter. Og hans søn og sønnens kæreste er stadigvæk meget mærket af det. Og de slap med livet i behold. Men hans søn går stadigvæk rundt med faktisk en kugle i kroppen, de har svært ved at operere ud. Så at det er jo noget frygteligt, noget, at sådan noget kan ske. Ikke? Jeg mener faktisk, at politiet har fanget den ene af dem, af de her varylere, som også røvede nogle andre skibe derovre i Panama-kanalen. Man kan ikke sige, at det er et farligt sted. Han havde boet der i rigtig mange år, men altså, det var, hvad han blev udsat for. Det var meget trist. Vi vil sige tak, du, til en legende. Jamen, inden for selv tak. Musik. Skulle det da bare være en anden gang. Og vi er jo sådan nogle stykker, der stadigvæk følger dig. Det er dejligt. Bliv ved med det. Tak skal du have. Forhåbentlig mange år endnu. Nej, det er ikke fordi, jeg tror det, men... Ja, men jeg tror, du bliver gjort et eller andet. Nå, men det var sådan set det. Så det stod slet skrevet nogen steder. Og min store hobby, kan jeg huske, i skolen dengang, det var jo for så vidt noget helt andet. Ja, hvor andre drenge, græske drenge, det var før computernes tid, før alting, at det unge mennesker interesserer sig for nu.